I den her video vil jeg vise dig hvordan du, lægger, øh, du laver og finder lyde til dit lyddesign af en billedbog her i WeVideo. Der ligger en række lyde i WeVideo, som man kan søge på og bruge. Der er især en del musik, som ligger under sådan nogle øh, moods her, humør, øh, stemningsbetegnelser, øh, øh, og dem kan man jo godt klikke på og måske bruge, Jeg pauser herovre igen, hvis man vælger en af dem, så er det egentlig bare at tage den, man nu synes, man skal bruge og trække ned i lydsporet, der ligger under videosporet. Og så kan man skrue op og ned for hele lydsporet herude, og så har man direkte musik fra, fra WeVideo. Der ligger ikke så mange lydeffekter, men der ligger som sagt en del musik, som er, som er fint at bruge til det her. Hvis man løber lidt tør for enten musik eller effektlyde, så vil jeg lige give et godt fif til hvordan man finder, hvordan man får endnu mere at vælge imellem. Og til det, der skal jeg åbne en fane mere ved siden af min Wii video uden at lukke den ned. Og jeg åbner en SkoleTube mere, som jeg er logget ind i, og så åbner jeg det program, der hedder Find the Tune, som ligger lige her. Der kan jeg finde meget mere musik og meget, meget, meget mere mange flere effektlyde. Hvis jeg bare søger direkte her, så vil jeg finde musik. Jeg kan også bruge genvejene her og finde forskellige øh, forskellige typer musik. Jeg kan også trykke over på SFX, som man ser her, fordi så er der effektlyde. Så hvis jeg for eksempel vil bruge noget øh, vand, så skal jeg søge på engelsk. Water. Og så kan jeg tage en eller anden her. Jeg vil gerne have sådan et splat. Og så kan jeg trykke på Jeg kan lige høre den. Jeg kan lige trykke på den her. Plask pauser igen med det samme, eller så tager den bare den næste. Så trykker jeg på skoletypefuglen lige her ved siden af. Det var ikke den, det var den her op. Jeg trykker på skoletypefuglen, så begynder den faktisk at spille, så jeg går lige tilbage på den her, find the tune og pauser. Går over på skoletype. Det var en nyt fan, der åbnede, da jeg trykkede på skoletypefuglen. Så kan jeg give den en navn her, og så trykker jeg bare udgive medie. Sådan der. Så kan jeg gå tilbage til min fane, Wii Video, og jeg går på My Media. Jeg kan gå på Import, og så i stedet for at trykke Browse to Select her, så finder jeg Sculpturfuglen igen. Det er der, jeg har gemt min lyd. Man skal lige klikke et par gange. Sådan der. Så kommer han ind i My Media, og den lyd, jeg lige har gemt, den ligger lige der. Den klikker jeg på, og trykker Tilføj brug. Så lægger den sig ind i mit bibliotek her. Og nu er der så fyldt op her i min, øh, i min lydtidslinje her, så jeg laver et nyt lydspor ved at trykke på plus, audio, så kommer der et nyt spor, og der kan jeg trykke mit vandplask ind her, og så har jeg altså både noget musik og noget vandplask. Og den sidste jeg gerne vil vise, det er hvis jeg vil speak, lave noget oplæsning for eksempel af det, der står på siden, så foregår det herinde på narrate, hvor jeg vælger mikrofon, trykker start, og trykker optag. Det viser jeg ikke lige her, så går der lidt blad i skærmoptagelsen. Men det der så sker, det er, at der kommer et nyt lydspor ned under igen, hvor den lægger min speak. Det kunne se sådan her ud. Og så har jeg altså både musik, effektlyd og speak, som jeg kan skrue op og ned for. Hvis jeg vil synes, at der skal være højt af noget af det, og at lyden skal køre lidt op og ned, så kan man markere det lydspor, man nu vil justere på, tryk på denne her knap og få den her level, show audio level, så kan man lave sådan nogle prikker på den blå streg, der dukker op, hvor man kan trække volumen op og ned, så man på den måde helt kan justere, hvor høj skal lyden være forskellige steder. Jeg kan også justere ved at bare trække, så min lyd bliver kortere. Og endelig så kan jeg stille den her blå cursor, markere lydklippet, trykke på split og så har jeg delt min lyd op